en arkitekt, der har glad for landskaber. Ej, jeg ved det ikke. En landskabsarkitekt, du også var en, der tegner husen bare ude i det fri. Jeg tror, han ligger ned alle landsbyerne. Landet, det er der, hvor man har en masse dyr, og hvad var det andet, du sagde? Arkitekt. Jeg ved ikke, hvad arkitekt er. Ja, det er sådan en landmåler, sådan en landmålsarkitekt. Det er ikke i gummistøvler og orange vest. Lidt mere langhåret, lidt mere sweater, end en sortbrillet, sortklædt arkitekt. Landskabsarkitektur, det er vores fysiske omgivelser. For byen, der er det typiske byudvidelser med boligområder eller industriområder, man planlægger. Og i landskabet, der kan det for eksempel være planlægning af vores nationalparker. En landskabsarkitekt arbejder med at optimere de fysiske rammer, så de mennesker, der bor her, kan få et bedre liv. Hvis vores by bare var et stort virvar og kludret sammen, og vi var fuldstændig ligeglade med at værne om naturen, jamen så ville det være et stort kaos at leve i, og det ville ikke være særlig rart for mennesker. Det er veje, det er pladser, det er gader, stræder. Sådan set alt det, der er mellem bygningerne, kan man sige. Og hvordan gør vi med vejen her? Skal der lægges træer den her vej ned? Er uddannelsen afspejler jo rigtig meget alle de her værktøjer, man kan bruge som landskabsarkitekt. Som for eksempel modelbyggeri, som for eksempel 3D-visualisering. Som for eksempel at forstå lovgivningen i Danmark. Og så skal det være cirka den højde der, eller hvordan? Ja, jeg synes, det bliver sådan lidt for busket. Ja. De her projekter, vi laver, konkrete case, det er faktisk med til at forme rigtig meget, hvordan vi kommer til at arbejde i virkeligheden. Og det synes jeg er super interessant. Lige i øjeblikket, der deltager jeg i en studentkonkurrence. Det er en konkurrence om et byrum i København, og det ligger i relation til den grønne cykelsti, som løber igennem København. Det er et område lige nu, som er rigtig lukket til af beplantning, og jeg kunne rigtig godt tænke mig egentlig at få lukket mere op til det rum, der ligger bag de her bygninger, bag den her vegetation, så man ligesom får det her offentlige rum tilknyttet den her grønne cykelsti. Bare det at gå rundt i området giver faktisk rigtig meget til min sådan kreative proces. Jeg får en følelse af, hvad det er for et sted, og hvad det muligvis kan blive til. Det, jeg synes, der er super fedt ved at deltage i sådan en konkurrence som det her, det er, at jeg faktisk får lov til at stifte bekendtskab med, hvad det er, jeg kommer til at lave, når jeg engang er færdig. Og det synes jeg er super fedt at få lov til at være med til at påvirke byen. Det er jo det, jeg går og drømmer om, at mine tanker og idéer kan blive til virkelighed. Jeg har havet det hele igennem, har jeg ikke? Jo. Og så er jeg ved at finregulere det nu til sidst. Lige nu der er jeg i gang med et spændende projekt på en skole i Herlev, hvor det først og fremmest handler om at skabe det bedste udeareal for børn. Og det er faktisk der, vi har gjort nu. Og så tænkte jeg, kan vi ikke lige prøve at sætte 4 pinde? Samtidig ved jeg, at skolen ligger på et toppunkt, og området er under kraftig regnskyl. Så derfor er jeg i gang med at lave et terrænlandskab, som på den ene side håndterer de her regnskyl, der kan komme i fremtiden, og på den anden side også er et friareal til børn til at bolde sig i og lege. Så er det mere om diameteren er for stor? Altså det, jeg synes, der er enormt fantastisk, det er, at du kan sidde og tegne på et projekt i en lille skala, og så lige pludselig så bliver den bare skaleret op til noget kæmpestort, altså en til en. Jeg synes heller ikke, det gør noget, stenen er lidt større. Så på en eller anden måde, så ser jeg ikke kun min uddannelse som noget, jeg tager hen til på en skole og bliver undervist i. Det er faktisk noget, jeg lever med hver dag, og det er noget, jeg bliver inspireret af hver dag. Også selvom jeg har fri. Så på en eller anden måde, så bliver det her en livsstil for mig faktisk, mere end det bare bliver en uddannelse. At se dine tegninger blive til virkelighed. At du tegner noget, og det bliver skabt, og det står lige foran dig. Det er fascinerende.